hvis det passer, som du Simon snakker omkring, jamen, hvad så med de andre serier? Altså, hvad så med Powerpuff-pigerne? Jamen, det handler måske omkring tre små piger, som er superhelte, ja, men måske handler det i virkeligheden omkring, hvordan ham her professor Otomio, eller hvad nu hed, han faktisk var alene, og ikke havde nogen kone, men han ville gerne have børn. Og han kunne ikke få mulighed for det, han er ikke blevet elsket overhovedet i sit liv. Han er bare en gang videnskabsmand, så han måske ville have haft lidt kærlighed, så han skabte de tre små piger. Og hvad så med Ed og Eddie? Altså den der gamle serie med tre venner der. Jamen, det handler måske ikke om tre venner. Det handler omkring en person faktisk, som har en splittet personlighed. Altså alle de her personer, som han møder og ser i serien, eller man ser i serien, jamen, det er jo bare måske en afspejling af en person. For det lægger mærke til, at de alle sammen pågår i en by, hvor de er forskellige huse, og de bor forskellige steder, men ser ikke så meget af deres forældre faktisk. Jamen, måske er det bare en afspejling af et barn. Og hvad med de andre ting? Hvad med Scooby-Doo? Det handler måske ikke omkring, at nogle venner, som gerne vil løse mysterier. Men nu hvis det handler omkring, at den der uendelige mysterie, man gerne vil opleve, men man aldrig kommer til at opleve. Og det måske handler om, måske også omkring den der splittede personlighed, fordi at man kan jo se de forskellige venskaber, der er mellem, men det handler bare måske omkring en person, som gerne vil opfinde mysterier. Måske Sherlock Holmes. Nå, det er jo måske Sherlock Holmes virkelige tankegang, der var i det her. Eller, der skulle også andre serier. Hvad med Tom og Jerry? Eller Lysrøde Panter? Altså det handler begge to omkring den her uendelige kamp omkring uendelig kamp om at kæmpe mod hinanden og altid fange hinanden og afsløre hinanden, men det gør de aldrig. Det er måske en afspejling af, hvordan den her verden der er i. Altså, der er terrorister, ikke også? Og så er der jo andre mennesker, altså, som måske er gode i godsøjne. Altså, det kunne også godt være omvendt. Altså, terroristen kunne jo være Tom, men det kunne også godt være Jerry. Altså, det kunne være begge dele terroristerne. Og den her, det er den uendelige kamp. Det giver hele mening. Åh gud. Jeg tror, jeg har fundet koden. Hvad med Disney? Gud. Hvad med Disney? Alle Disney-filmene. Altså, min hjerne, den...